Jeg er lige på vej ind til Nationalmuseets festsal, hvor der er et stort heldagsarrangement, hvor Marianne Hjelved som kulturminister lige har været. Og jeg kommer nu for at snakke om samarbejdet mellem folkebiblioteker og skolerne, fordi den åbne skole giver fantastiske muligheder for at komme tæt sammen omkring kultursamarbejde, skoletjenester, museer, virksomheder osv. Jeg står her med Stig, der er formand for Danmarks Biblioteksforening, som er medarrangør af det her. Håber der er mange, der vil kigge med, hvordan folkebiblioteker og skoler kan samarbejde. Det handler også om læselyst.